Det er jo Fashion Week lige rundt om hjørnet. Jeg glæder mig fucking meget. Men jeg føler bare gerne, at jeg vil have nogle nye outfits, som der ikke er nogen, der har set mig i. Man skal jo også være lidt exclusive til Fashion Week. Klokken er 20:01. Prøv lige at se den her banger. Det her, det er forresten årets banger. Det må jeg bare sige som det er. Men jeg føler lidt, at vi skal ud og thrift shoppe i dag. Og jeg føler egentlig ofte, at jeg har fået det spørgsmål omkring, hvordan jeg ligesom finder så gode ting, når jeg er ude og genbrugsshoppe. Jeg tænker, jeg vil dele nogle af mine fif med i dag. Og lad mig bare lige fortælle dig tip nummer 1. Det starter nemlig altid hjemmefra. Du bliver nødt til at have noget ordentligt tøj på, når du skal ud og genbrugsshoppe. Det må jeg bare sige som det er. Ofte så har jeg stået i den situation, hvor jeg bare har sådan irriterende tøj på. Altså sådan tøj, hvor at det tager en krig for mig at få af på. Når du er ude og genbrugsshoppe, så er det egentlig bare rart, at det er nemt og hurtigt at tage af på. Ofte så er der lorteprøverum. Nej, ikke lige lorteprøverum, men ofte så er der bare ikke særlig mange prøverum. Og så er det bare godt lige at prøve tøjet sådan her. Ude af hele butikken. Jeg har bare lige den her trøje på. Og så har jeg nogle helt normale bukser på. Ej, eller det ved jeg ikke. De er meget seje. Så regel nummer 1. Ha' godt beklædning på. Jeg tænker egentlig bare lidt, vi skal afsted. Jeg tænker egentlig lidt at tage mine Nike Shox på. Fordi man skal altid huske at have comfortable footwear. Fordi ellers så dør du. Altså, der er no mercy her. This is the fit for today. Du kan overhovedet ikke se mig. Jeg laver lige et ordentligt fit check senere. Men ja. Lad os gå afsted. If you be coming, shall not be here to stay. For my people, then go say, I know one bite, I know one die, I know one baby, I want enjoy. Okay, så jeg er lige... Hallo. Jeg skal lige finde ud af det her kamera. Her får lige et fit check. Så ja, meget basic. Det er faktisk lidt varmt i dag. That's it. Cute. Lad os komme derhen. Så lad os lige snakke lidt om Fashion Week her. Og jeg føler lidt, at jeg skal have et side outfit. Så det, jeg vil være på udkig i dag, det er nogle staple pieces. Meget gerne nogle seje bukser, faktisk. Og måske også nogle oversized blazer. Det har jeg faktisk også brug for. Jeg har bare fucking meget tøj derhjemme. Så det er ikke fordi, at jeg skal have et eller andet crazy, men jeg tror, nogle seje baggy bukser, det er lidt det, jeg går efter. Altså, hallo. Jeg kan ikke finde ud af det her kamera. Sådan der. Så ja, nogle lidt seje bukser, det er det, jeg går efter. Vi er ankommet. Og udvalget ser godt ud i dag. Men ja, så kan vi egentlig nå til nummer 2 tip. Og det er, at du skal kigge alt igennem. Jeg ved godt, at butikken ofte er kæmpestor, men du bliver seriøst nødt til at kigge alt igennem. Ej. What? Er de her cute? I can't really tell. Du ved seriøst aldrig, hvad du finder. Så kig altid alt igennem. Det skal man virkelig. Men ja, lad os se, hvad vi kan finde i dag. Vi tager egentlig bare en række gange, tænker jeg. Det er nok første gang, jeg sådan officielt filmer i virkeligheden. No, i offentligheden. Cute. Jeg føler, at det her det er en god dag. Alle er bare på sommerferie, og vi har bare hele stedet for os selv i dag. Men ja, jeg så faktisk også den her. Det vil jeg lige vise jer til jer. Cute. Ej, ved du hvad? Det er altså bare en nusse. Og så jeg også dem her. Rigtig ruskens bukser. Jeg ved ikke, om de kan noget, men jeg tror, de er så varme på. Men det er i hvert fald et staple piece. Og det er sådan nogle bukser, der bare holder for evigt. Det er sådan nogle, man gemmer til, når man er gammel og grå. Der er noget, jeg faktisk ved at have ved at genbrugsshoppe. Og det er, at alle priser bare er så dyre. Altså sådan helt seriøst. Du kan bare ikke tage 200 kroner for dit par brugte H&M-bukser. Altså, det kan du bare ikke, mester. Det er sådan noget, der lidt irriterer mig. Jeg har allerede fundet 2 fucking seje ting. Prøv lige at se her. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Den er lidt cute. En god jersey. Og så er den egentlig bare til 20 kroner. Crazy deal. Jeg ved ikke. Den kan måske noget. Maybe not.
Og så har jeg også købt denne her. Det er sådan lidt en abstrakt top. Ja, den ser fucked ud her på kameraet. Men ja, okay, den ser måske lidt mærkelig ud. Men det er sådan en, man skal believe in. Okay? Trust the process. Den kostede 25 kroner. Og jeg er her for et. Måske talte jeg lidt for hurtigt tidligere. Måske har folk taget sig sammen. Who knows? Okay, noget jeg faktisk lidt lever for tiden, ikke? Det er sådan nogle rigtige U2K-bukser. Du ved, sådan nogle vores mødre havde på. Lidt ligesom sådan dem her, ikke? Prøv lige at se G-Star. Det er lidt bladet, det der. Det kan være, jeg også finder sådan nogle. Jeg tror faktisk, de kunne være gode til week, eller til Fashion Week. Lad os lige være helt ærlige. Altså, bootcut, det kan også noget. Og hvad er forskellen på bootcut og så en lidt strammere buks? Det er lidt det samme. Noget, jeg faktisk synes er virkelig ærgerligt, det er, at folk egentlig bare kritiserer rigtig meget på andres tøjstil. Der er jo folk, der rigtig godt kan lide skinny jeans og føler sig mest komfortable i det. Så på den måde, så synes jeg egentlig også bare, at det er ærgerligt, at alle egentlig bare går og hater på det. Altså sådan faktisk taler dårligt om det. Der er jo ikke noget, der er forkert eller rigtigt. Fashion handler jo bare om, hvad man føler sig comfortable med, og hvad man har lyst til at gå i. Det skal jo ikke stoppe nogen. $50. Crazy. What? You're coming home with me. Prøv lige at se det her bælte. Wow. Virkelig flot. 25 kroner. Jeg tror lige, det er lige lidt for langt. Jeg har fundet en masse tasker. Cute. Okay. Can you see the vision? Jeg kan godt mærke, at i dag, jeg er klar, men jeg er også nær. Og 130. Jeg synes, det er en OK pris. Så har jeg også fundet en anden sejtaske. Fucking lækker seriøst. Fra Eddax. Den er faktisk fucking sej. Virkelig lækker. Men den koster 400. Jeg tror, der er en anden pige, der får glæde den her. Jeg har fundet gansesmus. Ja. Yeah. Klar kommer ned og besøger mig på arbejdet. Det er mega hyggeligt. Ja. Vi er jo gymnasieveninder. Ja, vi har kendt hinanden længe. Det har vi. Ja. Nu siger hello. Ja. Altså, jeg er virkelig on fire i dag. Prøv lige at se dem her. De er fra Zara. Det ligner ikke rigtig, de er gået med faktisk overhovedet. Men de er lige størrelse 38. Og jeg tror, en 37 vil passe mig bedre, men jeg tænker, at vi prøver. Fordi, wow, they are kind of cool, you know. Jeg fandt også de her Woodwood. Meget cute. Lidt korte jorts, men så var der sådan noget bag på nummigøjen, og du ved, det var sådan lidt en turn on. De kommer tilbage igen. Det her, det er til dags dato den sejeste lampe i hele verden. Det er vitterligt bare et rør, og så kan du bøje den. Det er altså lidt sejt. Den her, den er virkelig også så sej. Det er egentlig bare sådan en rynket, syet blues, men meget cute. Den er størrelse 38, så jeg tror, den er lidt for stor til mig, men 50 kroner. Hvis det var i min størrelse, så havde jeg taget den. Prøv at forestille dig, hvis du summer sådan her. Ej, det var fisebillede. Jeg har brug for den her i min garderobe. Nej, måske når jeg er rig. Jeg har faktisk virkelig fundet så mange flotte ting til hjemme. Overvej dem her også. Og så er der 3 af dem. Jeg tror, de andre er... Nej, de andre er fra andre lande. Men prøv lige at overveje, hvor cute egentlig er. Meget nu så. De her, de er fucking seje. Og jeg tror, de passer mig helt perfekt. Prøv lige at overveje detaljerne på dem her. De er altså lidt seje. De kommer ned i kvo. Jeg har også fundet de her Woodbird. Det er altså også et godt mærke. Jeg tror ikke rigtig, at farven det er noget, jeg kommer til at gå med. Så tilbage med den.
Se, hvad jeg har fundet. Jeg må bare sige, at jeg altid har ønsket mig at være en skatergirl. Og nu er jeg det. Ej, nej. Altså det her, ikke? Det kunne vitterligt også bare være sejt i mit penthouse. Altså ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg glæder mig bare til at få mit penthouse. Måske burde jeg bare købe det her. Ny hobby. Så kan jeg også få mig en ny hobby. Det er faktisk meget godt. Jeg synes, jeg gør det godt i hvert fald. Cute. 100 kroner. Jeg har faktisk lidt lyst til det. Back in the folkeskole, der var jeg jo faktisk en skatergirl, så det ligger bare i blodet på mig. Jeg ved fra, at hun kigger på overvågning lige nu og tænker, hvad har det pigebarn dog gang i? Det er lidt sjovt. Jeg har fundet 2 denim-jakker, og jeg gad faktisk vildt godt at have en denim-jakke. Det er også bare virkelig risky at købe en denim-jakke, fordi at jeg føler lidt, at det kunne være så fedt at have et helt sæt. Det er bare svært at købe en jakke, når man ikke rigtig ved, om de vil passe til nogle bukser. Det er sådan lidt risky. Men der er også den her fra Samsø. Den er bare lidt tynd, at det nem at være, så det er også bare lidt ærgerligt. Men den er faktisk virkelig fed. Jeg har lige fundet et par meget baggy bukser fra Bershka. Jeg ved ikke, om de er sådan too grande. men de er meget fede. De er måske lidt overraskede, men jeg tror faktisk, de er meget gode. De kommer ned. Jeg er faktisk lidt ærgerlig over, at der ikke rigtig er nogen blazere. Det var lidt noget, jeg gik efter. Cute. Hallo. Jeg skal lige finde ud af den. Og så er der ligesom en sløjfe på. De er faktisk lidt dirty. Ja, de kommer tilbage. Nu synes jeg egentlig bare lidt, at jeg er gået rundt længe. Og ikke rigtig fundet noget. Jeg vil bare gerne have den fucking blazer. Ej, jeg kunne bare godt tænke mig at finde en virkelig flot blazer. Og jeg føler, at alle de blazer, jeg så finder, så de er sådan enten mega slidte, eller så er de sådan seriøst store. Det er lige med at finde en god kombination. Ja. Jeg føler heller ikke rigtig, at jeg har fundet så mange ting til Fashion Week. Det er ikke så godt. Jeg føler, at vi startede godt ud, og så lige pludselig så blev det ikke så godt. Den her, den havde faktisk været meget god, hvis jeg var en soft girl. Men det må jeg jo bare indrømme, at det er jeg ikke rigtig. Så. Ej, de er fra Billy B. 37, lige min størrelse. Men igen, jeg tror ikke, jeg ville få gået med dem. Hvis bare jeg var en lille soft girl. Although Timberlands fit bigger than your average shoe, the general advice is to go down half a size than your usual size. Altså, jeg vil gerne sige ja, ikke? Men jeg er bange for, at de bliver for små. Nej, jeg forstår det godt. Jeg forstår det. Ja. Nice. Okay, jeg har fundet de her Karl Lagerfeld. Prøv lige at overveje dem. Det er vitterligt kun silikone, så de er lidt sjove. Men wow, de er så tunge. Tænk, at der er en, der vitterligt har gået model i dem her. Og de er fucking uncomfortable. Det var lige en størrelse 37, men de er ikke gode. Tillykke. Jeg besluttede mig faktisk for at gå hjem, fordi det var virkelig godt vejr. Så det var meget lækkert. Det er altid godt med en lille gåtur. Jeg fandt lige sådan en lille cute spot, fordi jeg fik lidt ondt i armene. Mine tasker, de var lidt tunge. Vil I se, hvad jeg fik købt? Holdtid. Ej, den er faktisk slet ikke så stor. Jeg puttede faktisk min trøje ned i, fordi at det blev lidt varmt. Men lad os se, hvad det kan. Jeg fik faktisk købt den her trøje. Den asymmetriske trøje. Jeg ved ikke helt. Jeg er sådan lidt bob. Jeg føler måske, den var meget sej, men jeg kan ikke så godt lide det her blonde. Måske kan man klippe det af. Jeg kan godt forestille mig at have den på til Fashion Week. Så det var jo altid noget. Det var jo også trods alt derfor, jeg skulle derned. Den kostede 25 kroner, og så tænkte jeg, okay, why not? Så fik jeg også købt disse her.
Altså, jeg synes virkelig, de er så fede. Det er bare sådan en cute lille sort hæl. De var faktisk størrelse 38, men jeg føler altid, at man får ondt i sådan tæerne, fordi de bare bliver klemt sammen i sådan en her form for sko. Så jeg føler faktisk, det var okay, det var en størrelse 38. Og de stod til 50 kroner. Men ja, jeg vil give den her tur en... Nej, jeg var faktisk lidt skuffet, det må jeg bare sige. Jeg føler, at vi startede rigtig godt ud, men det er nok bare, fordi jeg startede over den helt anden ende. Det er jo ofte sådan, så at alle de seje ting, de bliver jo lidt taget i starten af området, fordi at de fleste ikke overgår går helt bag i. Men jeg fik jo fundet nogle seje ting også. Det var bare lidt ærgerligt, at de ikke rigtig passede helt optimalt. Så... Excuse me? Ej, de går mok. Jeg ved sgu ikke helt, om jeg er blevet klogere på de outfits til Fashion Week. Jeg har også meget mit tøjskab, så jeg tror godt, jeg kan finde et par outfits dertil. Og forresten, jeg fik helt glemt at sige mit tredje tip. Det er egentlig bare, at du altid skal være åben. Når du går ind i en genbrug, så skal du altid have et åbent sind. For uanset om du finder noget, der er for småt eller for lille, så kan det være, at du går til en symaskine. Og når det så er sagt, så hvis du finder for eksempel en top, der er lidt for stor, så kan du altid synes til. Vær åben for andre størrelser end din egen. Hello? Den vil jeg også være med. Look at all of those chickens. Så ja, altid være åben. Og så bare husk at sætte en hel dag af, fordi at, jeg har i hvert fald brugt 3,5 timer derinde i dag. Sæt en god podcast i ørerne, og så bare hygge dig. Det kan altså noget. Det var egentlig alt for i dag. Så vil jeg gå op og få mig noget aftensmad nu. Klokken er alligevel 5:15 nu. Vildt. Tak for i dag. Tak fordi at du så med. Så ses vi næste gang.